godt nok spændt op til høst i år. Ja, der er godt nok kommet en det er jo vand, jo. Det gav jo lige en del sidste år. Niels og Kay. Spændt op til høst. Jo selv, syng det. Spændt op til høst. Spændt op til høst. Og havren er i laden, så du ved, det ender godt, du. Okay, vores navn er Niels og Kay, og vi er landmænderstilling. Kommunen, den har netop fornyet vores bevilling. Så klap vores heste i klapper. Vi har køer for at svine, og nogle af ender, der rapper. Landbrug, højskole, det er et for vores slags. Er der noget, der skal bedækkes, så er vi der straks. For vi kan se, at når et traktor, den skal renses, så vi tuller over gården i et arbejdssæt for Kansas. Stiv, kost og høet tilbage, hvad så dyre? Vi høster kornet, vi nogle vældige fyre, fordi der høst over her og høst over der. Kom så alle dyr og sig mere. Og vi stopper ikke. Det er Niels og Kay og DLG, der har noget højt til din krikke. Så heste, gør klar til et rit. Hvis I nede med den tærsker, og halmen er beskidt. Og hjælpedrenge, grib de halmballer og råb laden kalder. Jeg sagde hjælpedrenge, grib de halmballer og råb laden kalder. Spændt op til høst. Og havren er i laden, så du ved, det ender godt, dog. Vi lægger den ikke bra. Spændt op til høst. Og havren er i laden, så du ved, det ender godt, du. Så høsten i huset. Så når vi siger høsten, siger I mark. Høsten. Ja, når vi siger høsten, siger I mark.